Jamen altså, vi får jo en eller anden slags unik forbindelse til hinanden, fordi vi simpelthen kigger hinanden i øjnene. Og det er egentlig svært at beskrive, fordi det er nærmest som om, det er sådan en energi, der kommer. Vi kommer længere og længere væk fra hinanden. Vi kigger i vores telefoner. Vi er ikke nærværende på samme måde, som vi måske var engang. Altså, vi kender jo ikke hinanden, men vi kender alligevel hinanden, fordi øjnene, de er så dybe på så mange måder. Jeg føler virkelig, at der bliver fortalt historier, selvom vi ikke siger noget som helst.